Men det betyder jo ikke, at... Et veloplagt panel diskuterede generationsskifteskat på årets folkemøde. Det blev en debat om arbejdspladser, vækst og familieejede virksomheders udfordringer, når næste generation skal overtage. Det var en meget spændende debat, fordi man fik jo problemstillingen helt frem. 23.000 virksomheder, der skal generationsskiftes. 23.000 virksomheder, som risikerer et kapitaldræn. 23.000 virksomheder, som så ikke kan investere nødvendigt i virksomheden, måske til skade for beskæftigelsen og eksporten. De konservatives formand Lars Barfoed var efter debatten klar til at handle. Det er vigtigt, at vi værner om de familieejede virksomheder i Danmark og får fjernet den beskatning der på generationsskifte, med den arveafgift, der ligger der. Ellers er presset på dem i dag meget, meget større. I panelet var der bred anerkendelse af de familieejede virksomheders værdi for samfundet, men hvordan man bedst skaber arbejdspladser, det var der ikke enighed om. Og det, der jo i virkeligheden er den grundlæggende diskussion, det er, hvor skal pengene komme fra? Det koster cirka 1 milliard at fjerne boafgiften, og de penge skal komme et eller andet sted fra, og jeg mener sådan set ikke, at det er den mest effektive måde at skabe vækst og arbejdspladser på i Danmark. Socialdemokratiets Maja Panduro måtte i debatten forsvare regeringens politik i forhold til danske virksomheders vilkår. Altså man kan anklage den her regering for meget, men for at stå stille og ville støbe ting i beton, det synes jeg alligevel ikke, man kan. Panelet blev via video præsenteret for Odi Maskinfabrik, hvor man netop nu er ved at afslutte et generationsskifte. Man burde hjælpe virksomheder, der skal generationsskifte, med nogle simple regler og nogle regler, som ikke hiver kapital ud af virksomhederne, sådan så det kan blive inde i virksomhederne, vi kan fortsætte med at investere, samtidig med, at vi har generationsskift. Netop udfordringen med kapitaldræn er et fokusområde for Søren Gade. Min bekymring er oprigtigt talt, at det kapitaldræn, der kommer, fordi man skal betale en skat, det gør, at man kan ikke låne penge i banken. Det er svært at låne penge i banken i dag, og de nødvendige investeringer, de bliver så ikke foretaget. Og hvis ikke de nødvendige investeringer bliver foretaget, ja, så går vi simpelthen glip af vækst, beskæftigelse og eksportindtægter. Og det er jo et problem for os som samfund. Og det problem er Lars Barfoed klar til at løse. Pengene er der, og det betyder, at får vi flertal til det efter et valg, så vil vi gennemføre et lovforslag, der betyder, at der ikke er arveafgift, når man generationsskifter i virksomhederne.